Hver dag kræver lige så meget som den næste. Vi cykler for eksempel årligt 500.000 km for at komme ud til kommunens ældre borgere. Det er jorden rundt 12 gange. I løbet af et år hilser vi på vores borgere mere end 4 millioner gange og altid med et smil. Det gør dagen endnu bedre for alle. Hver dag er vi sammen med mere end 5.300 borgere, enten i deres eget hus eller i deres eget hjem i plejeboligerne. Gennem vores forskellige fagligheder er vi fælles om at gøre en indsats. Og vi arbejder med at være der for vores borgere, men vi bliver også venner, og via vores arbejde skaber vi tryghed både for os fagligt, men også i hverdagen. Vi siger farvel til over 1.700 borgere hvert år. Det er en følsom oplevelse hver gang, men det hører med til arbejdet. Derfor er vores største mission, at de kan føle sig trygge i vores nærvær og ved, at vi er der for dem. Hvert år nyder vi over 3 millioner kopper kaffe sammen med borgerne i plejeboligerne og skaber rammerne for hygge med familie og venner. Det bedste ved vores arbejdsdag er at mærke den forskel, vi gør. At arbejde med ældre er meget mere end kaffe og hjælp til personlig pleje. Vi arbejder målrettet på at bevare den enkeltes fysiske og psykiske styrke til selv at klare hverdagens gøremål. Meget af den personlige hygiejne klarer vi med velfærdsteknologi. Og hver kop kaffe danner rammen om en god stund sammen med borgerne. Sundhed og omsorg. Sammen om et bedre liv.